Mobilsikring fra Kibo Sikring. Tyveri af materiel fra byggepladser har store konsekvenser for et byggeris samlede økonomi. Dels er der udgifterne til at erstatte det stjålne materiel, og dels er der omkostningerne til de timer, hvor byggeriet ligger stille. Derfor er det nødvendigt at sikre byggepladser. Kibo Sikring har udviklet en fleksibel og flytbar mobilport til sikring af adgangsveje på byggepladser. Mobilporten kan installeres på under en time og kan bruges igen og igen. Mobilporten kan pakkes med mobilhegn, adgangskontrol, bomanlæg, rotationslåge og kamera. På den måde får du en komplet mobilsikringsløsning, som kan sikre et helt område og automatisk regulere trafik fra biler og fodgængere til og fra området. Det unikke ved mobilsikring er, at mobilporten hurtigt kan installeres på pladsen og tages i brug med det samme. Skydeportens anslagsstolpe placeres med en gaffeltruck i den ønskede afstand til containeren og justeres i højden afhængigt af terrænet. Skydeporten, der er udstyret med portautomatik, tilkobles strøm og er nu klar til at blive betjent med et betjeningspanel. Åbningsbredden er fleksibel fra 1 til 8 meter. Mobilhegn kan med beslag fastmonteres til anslagsstolpen og containerdelen og kan herefter monteres til at afgrænse hele byggepladsens område. På byggepladser med meget trafik frem og tilbage kan bomanlæg bruges til at regulere trafikken. Ønsker du automatisk adgangskontrol på skydeporten, placeres en stander med adgangskontrol, der eksempelvis kan betjenes via smartphone eller fjernbetjening. Ønsker du adgangskontrol for personer til fods, kan containerdelen udstyres med en rotationslåge med adgangskontrol. Den store fordel ved mobilsikring er, at det er fleksibelt og kan flyttes rundt på byggepladsen efterhånden, som byggeriet skrider frem og adgangsvejene skal ændres. Når byggeriet står færdigt, pakkes mobilsikringen sammen, og containeren afhentes og genanvendes til næste byggeri. Med mobilsikring fra Kibo Sikring får du en flytbar og genanvendelig løsning med nem og hurtig installation. Mobilsikring kan både købes og leases for en periode.